Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg tale om Rocking Stones, a.k.a. Rolling Stones, og lidt om min oplevelse på Skanderborg Festival. Og det skal også bare siges, at her i starten vil jeg bare gerne sige tak, for at jeg må lave den her video af jer, eller for jer. Og det er en reklamevideo for Rocking Stones. Så her kan I se Morten og en eller anden, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Og så står de her lige så stille og øver sig til alle de koncerter, de har. Det her var på Skanderborg Festival. Det var en virkelig... Så her er små fotos af min oplevelse på Skanderborg Festival. Det er en virkelig fed oplevelse, så jeg synes virkelig, I skal tage derhen og opleve alt, hvad der er. Så jeg vil bare lige sige tak for at I så med i den her video, og tusind tak, fordi jeg måtte lave den her disclaimer video for jer, Rolling Stones. Jeg skal nok tagge jer ned i beskrivelsen. Ha' en god dag, ha' en god aften, ha' et godt liv, til vi ses i den næste video, hvad end det bliver.